Nej, nu var jeg i vandet første gang i 20 år. Han nåede det. Jeg fanger dig nu! Min iPad! Pas på kæderne! Hvorfor gjorde du det? Du skal ikke dø i dag! Pas på! Bag dig! Bjarne opdagede først 10 minutter senere, at han havde et kors i røven. Konrad, til vi bliver kærester? Nej, tak! Jeg tænker!